shit you not. Han styrer det lort. Øj, der er ild under den. Der er ild under den. Er der ild i bilen? Ja, der er ild i bilen. Det her, det er en showbil. Vi har set ham for pokal for 10 most outstanding cars et utal af gange. Og samtidig så bliver den brugt til max. Det lugter langt væk af en giveoliepind. Og læg lige mærke til, at jeg lyver ikke. Han sidder altså i træsko og kaster den bil her rundt. Hvordan fanden han kan gøre det her følelsesmæssigt, det fatter ikke en skid af. Personligt skal jeg selv, når jeg laver donuts og brænder, helst en sneakers eller strømpesokker for at have ordentlig føling med pedalerne. Men det der, det er vanvittigt. Han elsker at komme med hans vanvittige flotte Camaro og bruge den, som den skal. Og hvad siger mekanikeren nu? Hvad siger vi til det? Vi ruller lige en enkelt omgang, siger så kører vi ud. Kom så, mine damer og herrer, det her, det er 600. Det her, det er en 600.000 kroners bil, der bliver svisket af. Og nu